når man skal samarbejde på tværs, så har man ikke nogen stjerner på skuldrene, man har ikke nogen dagsorden, man har ikke noget med, der siger, I skal gøre, som jeg gerne vil have. Det vil sige, at man skal ind og have folk til at virke på nogle andre måder. Og det er en kæmpe udfordring, for de har jo andre dagsordner, de har andre ting, de rigtig gerne vil. Nogle af de andre ting, der er ved udfordringer, der er ved at samarbejde på tværs, er jo, at vi skal ud til folk, vi ikke nødvendigvis kender. Vi har det med, hvis ikke vi er opmærksom på det, at falde dernede, hvor vi kender folk, hvor vi er trygge ved dem, og hvor de ligner os selv. Og den der med rent faktisk at kunne gå ud der, hvor man siger, det her er helt anderledes. Og måske synes jeg også, at han er lidt mærkelig, eller hun er lidt mærkelig. Men jeg ved, at de sidder og laver noget med det og det, så kunne gå derover, hvor man i virkeligheden ikke har lyst til at komme. Hvor det ikke er naturligt for en at komme. Det vigtigste i forhold til det tværgående samarbejde, det er at bygge relationer. Og sørge for at bygge dem på tidspunkter, hvor der ikke er så meget pres på dem. Fordi ellers er det hurtigt, det bliver svært at bygge dem. Altså skab en god relation. Gå ud og anerkend, lyt, spørg, bed om en tjeneste. Gør alle de der ting. Og så vid, at der er sparet op på kontoen for det videre samarbejde.